Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Cassiopeia episode 2. Det her, det er, ja, som sagt, Cassiopeia episode 2. Og mig og Big, vi er faktisk flyttet siden sidste episode. Vi flyttede over til det her vidunderlige kvarter, eller det her sted. Og vi kan lige prøve at give en lille, sådan så I har en lille idé om, hvad der sker her. Som I kan se, så er der to bjerge her. Det der, det er Bigsted derovre. Det er Bigs bjerg. Og så har vi mit bjerg her. Og så har vi vores fælles område dernede. Altså, det hele, det er sådan vores fælles område. Og så livestreamede jeg faktisk her i går. Jeg livestreamede i 3 timer herindefra. Og på det livestream, så fik vi bygget det her hus. Op på bjerget. Så det er meget nice. Og I har faktisk været med til sådan at bestemme, hvad der skulle være. Altså hvordan det skulle bygges og sådan noget. I har kommet med nogle forslag og sådan noget. Jeg er der så med. Blandt andet at gulvet, der skulle være sådan noget vand. Og ja, der skulle være en pejs og sådan noget. Og jeg synes faktisk, det ser meget godt ud. Så det beholder vi da helt sikkert. Planen er, at der skal være en masse huse her på toppen. Og ja, det skal nok blive rigtig godt, tror jeg. Så det er egentlig, hvad vi har fået lavet siden sidst. Jeg har nogle ting, som I kan se. Jeg har den her, den er ved at gå i stykker godt nok. Der er efficiency 4 på. Så har vi den her, efficiency 4, fortune 3, unbreaking 3. Og silk touch 1, efficiency 4, unbreaking 3. Og så ellers bare nogle unenchanted ting. Ja. Så kan I lige se. Vi har også delt diamonds op. Jeg har godt nok brugt nogle af dem på tools og sådan noget. Jeg har også den her. Det var ret dårligt godt nok. Men ja, den har vi også. Jeg har den her, den fik jeg fisket op, og den fik jeg, den her, den fik jeg også fisket op af søen, eller af en sø med en fiskestang. Så det er nice. Og så har vi en masse ting ellers. Men ja, det er egentlig hvor langt vi er nået siden sidst. Og vi skal til at spille noget mere sammen med Beak også, og det hele, det skal nok blive rigtig, rigtig hyggeligt. Så ja, vi ruller lige over til næste klip. Okay, så jeg har lige fået bygget den her mine her siden sidst, og det er egentlig bare sådan en 4x4 hul, som går hele vejen ned til 12 eller 11 eller sådan noget. Og hvis man hopper ned, så lander man i vand, så det er nice. Hvad lag er det på? Det er lag 11. Okay, lag 11. Og så kan man så mine ind i siden og sådan noget. Men det tager desværre lidt tid at komme op igen. Det kunne godt være, at jeg skulle lave en elevator eller sådan noget. Men ja. Det er egentlig, hvad jeg har fået lavet siden sidste klip. Der er også lige en anden ting, som jeg lige vil vise, når vi kommer op. I har nok allerede set den. Eller I har set det. Det er egentlig ikke det store. Det er bare det, at jeg har bygget de her stier her. Eller den her sti op til huset. Det er egentlig bare det. Så det er det, jeg har fået lavet sidst. Og så er der også sket noget over i spawn. Skal vi lige se, om der er nogle endermænd. Ser ikke rigtig sådan ud. Nej, jeg tror vi løber over til spawn. Okay, så Per han livestreamede i går, og på hans livestream der fik vi lavet den her. Eller når videoen kommer ud, så er det ikke i går. Så var det for 3 dage siden cirka. Så ja, han livestreamede, og vi fik lavet den her midte på spawn. Eller på byen, eller hvad man kan kalde det. Så ja, jeg synes den ser meget nice ud. Det synes jeg. Jeg har rigtig godt lide den. Men jeg synes, vi skal finde et projekt til den her episode, så ja, vi finder lige hurtigt noget, vi kan lave. Så er vi tilbage. Jeg har fået lavet lidt siden sidst, som I kan se her. Der har jeg fået bygget den her. Og det er egentlig en cow breeder, hvor jeg kan få mad og læder. Jeg har godt nok ikke fået noget endnu. Jeg synes, lyden er lidt høj. Lad det bare mig. Skru den lidt ned. Men det den egentlig gør, det er at lige nu så har jeg godt nok sat en blok, for det kan I ikke se. Men jeg har sat en blok sådan, så de små ikke ryger herned endnu. Men det der sker, det er at man trykker på den her, og så begynder de at hoppe. Jeg prøver lige at tage noget weed egentlig, sådan, så vi lige kan demonstrere. Weed. Vi har noget her. Har vi ikke også mere her? Nej, det er det eneste vi har. Jeg har også sat en lille farm op, sådan, så vi kan få noget mere weed til det. Men wow, jeg får de mærkeligste lagspikes lige nu. Det er nok fordi jeg uploader en video. Det er en survival games video, der er på vej op. På det her tidspunkt, den her den bliver optaget. Så den her video, den er nok ude.
to dage efter, cirka. Men vandet, det trykker man på, og man kan så slukke det igen. Som I kan se, så... sådan der. Der har vi vandspanden. Så begynder de at hoppe heroppe. Og så kan man egentlig bare holde den her nede. Som I kan se her. Og så prøver jeg, så bliver alt det her weed her brugt op. Hvis man har nok. Det, jeg burde have nok til. Ja, sådan der. Goodie. Og så kommer der også XP. Jeg tror, man kan tage XP'en her også. Nå, men det er i hvert fald, hvad der sker. Når man er færdig med det, så kan man trykke for det her vand, eller på det her vand igen. Og så burde de små meget gerne ryge herover, men det gør de ikke, fordi jeg har sat en blok. Det kan I også godt se her. Men venter, fordi de skal gå lidt længere ned. I kan også se, der er en blok. Og det er egentlig fordi, at der skal være lidt flere her, før vi begynder på det. Når de så er faldet herned, så bliver de, så bliver de store. Så kommer de derop. Så trykker man på den her. Og så begynder de at brænde, og deres, deres kød, det falder så herned sammen med læder, så det er jo nice. Og GG, han døde. Og det minder mig faktisk også om, at, at jeg har fået en masse Enderman kills, og Breum, han er faktisk på det samme som mig, så skal vi ikke lige se, om vi kan få en mere, og så lige troll ham lidt i chatten. Skal vi ikke lige se. Skal vi prøve lige at gå på jagt efter en Enderman? Jeg fik nemlig sindssygt mange i går. Det var sådan, jeg var ude en nat, og så fik jeg 12 kills eller sådan noget. Så det er jo meget nice. Jeg tror lige, at jeg skruer den lidt op. Grunden til, at jeg skruer den lidt ned, det er fordi, at, at jeg uploader. Så, så det er egentlig derfor. Og I kan også se, Per, han har fået, han har fået en ny bruger, hvor han hedder Kasper YT. Og det var fordi, han var bange for, at der var nogen, der ville tage det, når, når Minecraft de laver den feature, at, at der kommer name changes, hvilket de snart gør, tror jeg. Jeg tror, det var i marts eller sådan noget, et eller andet tidspunkt der. Men jeg er ikke helt sikker. Jeg har i hvert fald hørt, at, de, at det skulle komme meget snart, så det glæder jeg mig faktisk rigtig meget til, fordi så behøver jeg ikke at hedde Blinkster mere. Så kan jeg endelig hedde Dudex, eller Dudex Gaming, eller hvis de to ting de er taget, så prøver jeg noget andet, men det har jeg ikke lyst til at sige, fordi der sidder sikkert en af jer derude, der tænker, det kunne da være meget sjovt lige at tage det, inden, inden han når det. Så ja, jeg har en anden mulighed, hvis der er nogen af jer, der tager det. Så yes, men det ser altså ikke rigtig ud til, at vi kan finde nogen. Og Brian, han har heller ikke fundet nogen siden sidst, så det er godt. Det er rigtig godt. Vi skal bare lige have en. Bare en lille Enderman. Hvad var det? Hvad er det? Åh, det er en witch. Oh shit. Åh, det er to. Shit. Run. Der er bare creepers over det hele. Ej, hvad er det for noget? Enderman. Enderman. Der står kræftet med en Enderman. Og han er stadig på 27. Hvad er det der oppe bagved? Oh, det er en witch, der står deroppe. Skal vi lige nakke den? Okay. Okay, skal vi lige troll ham lidt? Enderman kills! Nu bliver han sur. Nu bliver han rigtig sur. Okay, skal vi se. Åh, der er en mere. Au. Au, au. Okay, enten så ignorerer han mig, fordi han er lidt halvsur nu, eller så, så er han i gang med at skrive en mega lang besked om, hvorfor han, oh shit, jeg dør, nej, nej, jeg dør. Ah, han skriver bare. Ja, GG. Okay, jeg skal ikke dø nu. Jeg skal ikke dø. Kig igen. Nå ja, det var fordi jeg fik en med. Sut. der er en mere. Der er en mere. Skal vi lige. Ej, jeg vil gerne overleve det her, please. Jeg vil ikke dø nu. Fuck. Fuck, jeg er tæt på at dø. Er du helt sindssyg, mand? Der kommer lige en mere. Om lidt. To mere. fuck. Kan du ikke lige flytte dig, mand? Fucking bøs. Okay. Jeg vil altså virkelig gerne lige have noget liv, inden vi gør attack på den der.
Skal vi lige nakke dem her? Vi nakker dem lige her, de her to. De kan godt lige hurtigt skride. Og også dig. Au. Ej, jeg skal vende mig til at have jerngear igen. Okay, vi gør attack. Okay, nice. No! Åh, oh, jeg vil ikke dø. Ej, fuck. Skal vi lige have den her, før vi lige dør. Au, au, no. Det ender kraftedme med, at vi dør. Det ender, vi dør. Fuck, no. No. Fuck. Jeg er i hvert fald op på 50. Nå, der har vi først i. Vi skal lige have tingene igen. Og så, så håber jeg eddermame med mit hjerte. Fordi jeg vil gerne have de to endermænd. Der stod to endermænd. Please. Ej, jeg tror sgu de er despawnet. Det tror jeg. Desværre. Og vi har ikke noget mad at tage med. Det er bare GG. Jeg vidste bare, jeg ville dø. Kan vi ikke leve på en gulerod? Jo, det gør vi. Ellers så tror jeg, jeg har lidt. Og der er joinet pære. Igen. Okay, vi kravler lige op på bjerget, og så skal vi ned ad bjerget igen. Så det er jo skidesmart. Har vi ikke bare et eller andet? Det tror jeg ikke, vi har. Kan vi så lige gøre sådan her? Sådan der. Vi laver lige et brød. Sådan der. Det kan vi godt overleve på. Hopper herned. Okay. Vi skal bare overleve det her. Det bliver en lang vej over til tingene. Okay, nu kan vi ikke sprinte mere. Nu spiser vi lige alt det her. Jeg tror godt, vi kan nå det over på det. Og endermændene er... Er de væk? Nej, der står en deroppe til højre. Det er jo godt nok. Så kan vi måske få den. Vi skal bare lige finde vores ting. Var det ikke lige her? Hvor er det henne? Hvor døde vi? Guys, var det herovre? Nej, det er rigtigt, vi døde herovre. Ja, vi døde lige her. Okay. Vi skal lige tilbage til den der anden endermand. Der var der. Der er lidt mere der. På med gearet. Og vi havde også mistet vores, vores sko. Silk touch der. Hov, det er fortune. Svær økse, skov, mad, væk det der. Nu skal vi lige sortere alt det her igen. Sådan der, tror jeg. Ja, nu bliver det dag. Nu bliver det dag. Vi skal lige have en mere. Bare lige en mere. Lækkert. Hvor er du henne? Den står der. Okay. Okay, vi har den. Vi har den, guys. Og piger. Okay. Ja, den mindre den teleporterer. Yes. Der fik vi lige en mere. Goodie. Så kan vi vel også kalde det for en Enderman-jagt for i dag af. Men jeg tror, jeg vil afslutte den her episode ved at sige tusind tak, fordi I alle sammen har set med. Jeg håber, at I nyder de her Cassiopeia-videoer. Jeg nyder at lave dem i hvert fald. Og jeg nyder at spille herinde sammen med alle de andre. Så det er rigtig nice. Men giv endelig videoen et like, hvis I godt kunne lide den. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Ha' det godt alle sammen. Hej hej.